Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi ind og se, om vi ikke kan finde den der Propifier, som den vist nok hedder. Er den ikke? Propifier, tror jeg. Den kom den anden dag, og der fokuserede jeg på Superman og klare de der challenges, når jeg kunne unlock ham. Så jeg fik ikke prøvet den så meget. Vi fandt den to gange sidst. Den ene gang, den fik jeg snydt en, hvor han ikke vidste, jeg var en, den der... Nutcracker, crackshot, ting, der stod midt ude i en skov, somehow. Og ellers så fandt vi den en gang ud over det, hvor vi så vandt mig og Jesper. Eller Golden Jay, sorry. Så det var lidt ærgerligt. Så i dag, der handler det simpelthen om, at vi skal ind og klare dem. Ikke klare dem, vi skal også finde nogle challenges, som jeg også måske ville klare, hvis jeg lige fik mulighed for det. Men det er ikke det, der kommer til at gå efter. Men vi skal ind og finde den der, var det jeg vil sige. Ja. Yeah. Og jeg tror, den spawner i alle, både i kiste og i det der, heroppe, på dem, om på dem der, og i Iogard chest, og jeg tror, den spawner lidt over det hele. Og så er der også noget med, at de der NPC'er, som, de kan jo være sådan en fake NPC, hvor det så er en Chimera i stedet for, de sælger den også muligvis, ikke altid, de kan sælge den nogle gange, til, jeg ved ikke, hvor meget det koster. Så det kan være, at man er heldig at finde den der. Så jeg ved ikke lige, hvad der er den bedste måde. Jeg tror, at det jeg gør, jeg lander et eller andet lortested. Det kan godt være, det er kedeligt. Men jeg vil hellere have den der, så jeg kan snyde nogen. Og ja, det bliver lidt hellere end at have mange kills. Det er så også sådan, hovedsageligt vil prøve på, det er, jeg vil hellere snyde nogen, hvor det er dumt. Så for eksempel, det kan godt være, at jeg kan være en kaktus eller en svamp eller et eller andet. Og det er så nemmere at gemme sig. Og folk ikke tænker over det. Men det er lidt sjovere, hvis man for eksempel er en nisse, eller en ko, eller et køleskab, der står ude i ingenting. Og folk ikke tænker yderligere over det. Det vil jeg hellere, hvis jeg kan komme til det. Det er jo ikke sikkert, man lige... Ja, så jeg lander herovre, der er Iogard chest. Jeg tænker, det kan være, jeg er heldig her. Hvorfor kan jeg høre, jeg er i vand? Det er for sådan der, never mind. Ej, jeg kan stadig høre jer i vand. Hvorfor kan jeg høre? Hvor plasker jeg? Det... Oh, what? Okay, ja, der er sådan... Hallo, hvorfor er jeg i vand? Jeg er ikke i vand. Så var den heller ikke. Tak. Bip. Det er så dejligt, at de er kommet på mappet, så man faktisk kan finde dem nu. Endnu en af de her, som... Jeg ved ikke, om jeg skal bruge dem til andet. Jeg synes, jeg har unlocket det, jeg behøver til ham der. Men de skinner, så vi skal have dem. Nej, jeg troede faktisk lige, det var sådan en. Men der er ikke lootet heroppe, så det kan godt være, at der ikke er nogen flere blå ting. Jeg ved ikke, om de kan spawne på jorden heroppe, eller om det er kun de der. Det kan godt være, det er kun de der. Ah, nej, nej, wait. Ja. Okay, så de kan godt spawne. Der ligger også en der. Okay, så jeg skal bare lande på sådan en her. Wait, det var meget damage. Det var ikke meningen. Der var længere nede, det regnede. Okay, vent lidt. Så skal jeg lige hen og leave igen. Nej, det er jo ikke sådan... Men altså, så bliver jeg spottet ham sådan anden, hvad fuck? Så må I lige fight. Hvad så, vennerne? Har vi fest? Okay, den er faktisk lidt... Altså, den er lidt... Ja. Altså, man kan godt se, at det ikke er den rigtige nisse. Fordi den er lidt større, den her. Men... det tænker folk ikke over. Det kunne de ikke finde på. Jeg finder, man kan ikke engang åbne døre. Altså, hvad fuck? Jeg tænker over det. Han er mellem mig. Okay, så skal jeg til at skifte udklædning. Åh, der er langt ned. Nej, det er fint. Wait, what? Hvor fanden var han henne? Wait, what? Han var der. Hey, hvor han kom derovre? Jeg tror bare, at de var... Åh. Oh. Complete quest og få en emote. Hvad er det for en emote? Den kan man jo så ikke se. Så... Watch video. Don't have a good day. Have a great day. Er det Ryan Reynolds, eller hvad? Wait, what?
Jeg går ud fra, at man kan tage nogle quests på mappet. Sådan sted. Åh, blå. Jeg kan ikke se noget, som helst der er blot. Så hvad fuck? Nu kan jeg ikke engang lege videre, hvad fuck? Så der var altså ikke en. Dang it! Det er også en camera gun, er det ikke? Jamen altså, hallo! Ja. Den kommer lige bag ham der. Den ved jeg ikke, han. Fem blomst. Okay. Nej, jeg kan ikke følge ikke. Fuck. Og meget low, jo. For jeg vil ikke derind. Det var ikke det, var mening. Nej. Nu har jeg fået den, nu skal jeg... Nå, okay. Ej. Det tænkte han alligevel over. Okay. Lige lad være med det. Ej, fuck. Dang it! Er det person? Det var det derfor. Jeg teamet på lige med. Hvis jeg ikke skyder på jer, så skyder jeg ikke på mig, er det ikke? Er det what? Ja, yeah, sorry. Jeg stoler ikke på dig. Jeg stoler ikke på folk. Quest. As an NPC, I've been hit by cars more times than I can even count. I'm sure it's soul-crushing, but you know what? Everyone loves it, so get out there and make today's commute great. Hit by moving vehicle. Hvis jeg nu... Så hvordan moving? Hvis jeg nu gør sådan her... Nej, kom ikke her. Nej, du skal... Nej! Jamen altså, hvorfor er det så svært? Hvorfor giver den det der lorte boost? Jamen, så bygger vi en ramp mere. Der er ikke gulv mere. Ej, jeg er elendig. Nej! Gå væk! Gå nu ned. Hallo. Oh my fucking god. Hvorfor er det så svært? Nu skal du så lige... Kigge ind. Oh my god. Så... Holy shit. Jeg følte mig så smart, men det her det er ikke... Holy... Det er bare overhovedet ikke smart. Nu er den nede. Nu er den... Hvad så, hvis det er højere op? Det vidste jeg ikke, man kunne det her. Nej. Jo, wait a minute, jeg har en idé. Det er da et moving vehicle, jeg bliver ramt af det her. Jeg ved ikke, den... Ja, det virker ikke. Slup. Det skal jeg ikke lov til at overleve det her. Det er unfair. Og tak. Oh fuck. Det var rigtig akavet. Jeg kan lige have en loot, faktisk. Han havde den heller ikke. Nej. Det her, det var et mærkeligt game. What the fuck? Ja. Wait, hvordan? Wait.
Han havde den heller ikke. Hvorfor er der ikke nogen, der har den? Han havde en big pump, så den er meget great, sgu. Det var et meget mærkeligt game, det der. Holy shite. Wait. Jeg tror måske, i alle mine mange forsøg, så jeg ved ikke, hvilken en af dem det var, men jeg tror faktisk, den talt. Den der med rampen af virkels. Fordi jeg kan ikke se den. Wait, what? Så det siger, hvis jeg går ind til en automat mere, så får jeg en ny quest, eller hvad? Den var lige her før, var den ikke? Jo. Blot. Ikke noget som helst blot. Ellers er jeg blind. Det er helt usynligt. Det er minis. Vil du lige tage dem? Eller! Vi kan bare gøre som der. Easy. Okay. Vi skal stadig derhen, fordi vi skal have en, den der... ting der. Og den ting, den hedder, den der ATM ting. Den har spottet mig! Åh nej! Wait. Hey, lad nu være. Hvad skal jeg nu? Jeg skal stikke. Sometimes being a hero means being there for someone else. Get out there. Take one for the team. Tag en for holdet. Take melee pickaxe damage. Men der skulle da være no way, at jeg får en eller anden til at pickaxe mig. Altså, jeg er før blevet pickaxet af Rick. Hvis jeg sådan er ved at smadre en væg, og så kan jeg snakke med ham, så begynder han at pickaxe videre. Ellers så skal det være... Altså, dyr, de bruger ikke våben som sådan. De slår jo bare, om det tæller som... Melee damage, eller hvordan man siger det. Melee, ja. Hvis jeg nu bygger ham herinde, så på et eller andet tidspunkt, så vil han gerne ud. Og så pickaxe du ikke videre, vel? Hvad hvis jeg gør sådan her? Og så kan vi snakke med dig, og du pickaxe ud. Han er pisse ligeglad. Nej, så gør han det. Og du... Nej. Ja... det er det, ikke? Jo. Det var det der så ikke. Så havde en sniper, det havde været et easy kill. Hvordan den lød? Rolig, jeg har ikke. Jeg skal bare loot mit kill, what? Vil du ikke følge efter ham her? Ja. Det. Go boys! Og en UFO pæmmer, var det ikke? Jeg tror, det er ham, der har et target på mig. Er det også? Du har ikke set noget? Bare rolig, jeg har ikke. Smut du bare videre? Jamen, du, går du bare videre? Ja, jeg har ikke. Nej, bare videre med dig. Også lige til. Tak. Ej, han har fundet mig. Dang it. Det er fedt. Det kan noget. Jeg har aldrig set så stor en pussy før i mit liv. Ring match. jeg døde af. Jo. Hvad for når jeg går og looter, så er jeg. Og jeg har Mats. Jeg skal fart på dig. Hold da op. Det når jeg jo ikke, det gør jeg.
Nej, der er bål nede under mig, men nej. Ej, hvorfor skulle du holde mig ud så længe, den bitch? Jeg har aldrig set en større pussy i mit liv. Nå, jeg fandt den. Jeg snød lidt en. Jeg snød også lidt ham der, der holdt mig ud, fordi han kunne ikke finde mig, da jeg var en flamingo. Men det er jo stadig ikke optimalt. Altså, hvorfor? Ja. Prøv lige, så jeg rammer godt. Haha, jeg rammer dårligt. Holy shit. Ah, det skal jeg snakke om igen, det er det. Hold op, shit, jeg rammer bare ingenting. Ingen shotgun, jeg er ude. Det behøvede jeg her. Han ramte dårligere end mig med en shotgun. Holy shit. Det tror jeg ikke, det var muligt. Jeg er i live. Somehow. Nej, så er det ikke det, jeg har brug for. Reggie, kom nu. Jeg var... Eller du var god ved mig en gang. Vær lige god ved mig igen. Blå. En camera gun. Nej, Firefly. Hvad fuck skal jeg med det? Jamen altså. Og big shield. Det er jo bare ikke lige det, jeg havde brug for. Jeg har da mindst fundet en sådan automat. Okay. One thing in my 9 trillion lives, it's that people love collecting shiny coins. Shiny coins? Nå, ja, jeg er blevet pickaxed. Hvad er der en coin til? I flere en coin her. Base coin. Holy shit, en tag skader bare ingenting. Åh. Hej. Okay. Hvor er de andre hen? Ved, kan man se det på mappet? Der er flere pleasant. Jeg skal til Pleasant. Skal to. Tre, så skal jeg tre. Ved fra, de bare ude i åbne også den anden. Oh, fuck. Sorry. Ja, yeah, sådan det var lidt... Ja, jeg mener, jeg vil komme ned også. Ja. Glem, hvad jeg sagde. Coin. Ja. Hvordan? Nu har jeg forklaret det. Jeg ved stadig ikke med de andre. Det... Ja. Yeah. Not done yet, but it's always good to see you. Han har sådan en dejlig stemme. Jeg går lige om. By the way, I love your style. Mange tak. Wait, hvad skal jeg nu? Det kan jeg ikke se. Jeg kan ikke se det. Not done yet. Nå, okay, men jeg tror ikke, man kan få mere end én det samme game. Jamen, så skal jeg få en Propify, og den er åbenbart pissehammerende rare. Hvorfor er det? Jeg har også åbent tre af de der kister i dag, eller sådan noget, og der er været P90 hver gang. Hvorfor er det, at det er en ting? Det kan jeg ikke lide. Det er lidt små helte, det vil jeg godt sige. Hvorfor vil jeg aske dem op, hvis de pludselig? Ah, fuck. Jeg kan matche, så fuck. Ingen af mig vinder den der. Det tager vi med. Men igen, altså... Så enten finder jeg en Popifier, og vinder. Ja, ikke vinder. Og ikke får en skid ud af det. Eller så finder jeg ikke en Popifier og vinder. Oh my god, det var fandme så svært at finde. Altså, jeg synes, jeg gjorde mit forsøg. Det synes jeg virkelig. Den er virkelig svært at finde. Dengang, at jeg landte deroppe... Nej, jeg landte der ikke, men sådan løbet af game og landte deroppe. Der tænkte jeg, okay, den er nem at finde, for der er to
Altså, så uheldig kan jeg ikke være. Eller så heldig kan jeg heller ikke være, at der bare er spawn 2, uden de næsten ikke kan spawne. Så der er håb for det, at det nok skulle gå godt. Det er da bare ikke godt. Altså, jeg har fået 2 wins. Den her, det var godt win. Det andet, det var sådan noget. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg sagde ikke en skid til sidst i dag, eller fordi jeg altså, der koncentrerede mig bare om at vinde. Jeg ved ikke, om jeg fik lov til det. Men ja. Jeg fik da prøvet lidt. Men ja. Yeah. Jeg tænker, at en anden dag, der er det nok bedre. Jeg har ikke lige så meget tid i dag, nemlig. Så det er simpelthen det, vi får for i dag. Hvis du kunne lide videoen, så vil jeg gerne like, abonner på kanalen, hvis du kan få pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag.